Hej og velkommen til den 16. december i Idræt i dagtimernes lidt alternative aktivitetsprogram, nu da vi er nukket ned. Vi har jo gang i det her juleprogram, og i dag der skal vi lave noget nisse-yoga. For os nisser, vi skal jo holde os adrette, smidige og stærke gennem hele julen, så vi kan komme rundt og lave en masse nisseløjer. Så det vil jeg tage jer igennem i dag. Håber I er lige så klar på det som jeg. Inden vi giver den fuld gas med yoga i dag, så skal vi lige varme kroppen lidt op. Og det gør vi ved at starte med en hånd op over hovedet. Og så strækker vi så meget over af, så vi kan få den så højt op mod loftet, det kan. Stræk jer lange. Og vi tager op med den anden hånd. Man kan ligesom presse ud med den nederste hånd. Pres opad med den øverste. Vi stiller os lige lidt bredere. Nu kommer vi lidt mere ud af, så vi kommer ikke så højt op, men mere ud af. Og vi vil bare lige lidt fra side til side her. Det er også lige forbedret sig lidt. Godt. Vi skal have lidt gang i skuldrene, så vi kan bagud med den ene, og bagud med den anden. Bagud med den ene, bagud med den anden. Så vi kan skiftevis bagud med skuldrene. Lige ind her, spredte ben, og så kommer frem, og så bag, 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 frem, og så bag. Og vi tager lige fat på hoften her, og så skubber vi den bare lige ud til siden. Varme i knæene, så vi kommer ned, og så bouncer vi lige, og kommer op igen. Ned, og bounce, og kommer op igen. Vi bouncer i knæene, og kommer op igen. Og op. Og vi tager lige tre mere. Og sidste. Og så kommer vi lige op her. Kører rundt på den ene fod. Og kører rundt på den anden fod. Og vi tager lige håndleden. Og kører rundt her. Godt. Vi skal til at svinge lidt, for at få lidt mere varme i kroppen. Og det starter med at foregå hernede ved hødderne. Så vi kommer ud i en god bredstående. Og så skal vi bare skiftevis til højre og venstre. Så vi går ud til højre, venstre, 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 højre, venstre. Godt. Vi laver lidt om på den, så nu kører vi to gange til en side. Højre, højre,
venstre, venstre, højre, højre, venstre, venstre, højre, højre, venstre, venstre, højre, venstre. Og vi sætter nogle arme på, lige så sådan her, så vi kommer tilbage og kigger efter armen. Gør den lidt sværere ved at komme ned her, som vi siger højt. Så vi siger ned, ned, og, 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 ned, ned, og. Og sidste gang. Godt. Vi kan bare den side til side her. Så skal vi have 4 til den ene side og 4 til den anden side. Så vi siger 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Vi trækker hånden ud til den side, vi går til. Og så skal vi have den anden arm til at svinge rundt. Så det skal sådan her. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og vi kommer ned med armen, ryster lige vores ben, og finder vores måtte her frem, som vi skal bruge til at lave yoga på. Og så er vi ellers klar til at komme i gang med lidt yoga. Godt, vi skal have fat i lidt af den her berygtede nisse yoga. Så det første vi gør, det er at vi kommer op på tæer her, og kigger op efter vores arme. Og holder balancen så godt vi nu kan. Det er svært, når man skal kigge op efter sine hænder. Men det er det, øvelsen går ud på. Og lige så stille, så tager vi vores hænder ned. Og vores hoved kigger efter hænderne endnu. Og bliver ved med at kigge efter hænderne. Når hænderne er kommet ned, så må man komme ned på hælen. Og så bevæger vi os lige så stille ned. Bøjer mere og mere af ryggen, indtil vi kommer helt ned. Så langt ned til tæerne, som vi overhovedet kan. Står vi lige her 2 sekunder, og så skal vi lige så stille op igen, så vi bøjer ryggen lige så stille, en rygflyvel ad gangen, hvis man kan tænke på det, kommer op her, står ret, hovedet kigger efter hænderne, og hænderne kommer helt op, og vi kommer op på tæer igen. Og vi finder lige balancen så godt vi nu kan. Og hænderne bevæger sig lige så stille nedad. Vi kigger efter hænderne. Og kommer ned på hælene. Og bøjer os ned. En ryghjul ad gangen. Og kommer ned så tæt på vores tæer som vi kan. Herfra, der bøjer vi højre ben, og sætter venstre ben tilbage, så vi står her. Det vi gør herfra, det er, at vi løfter ven eller højre arm, og kigger op mod. Og så holder vi bare lige den her position så godt som vi nu kan. Og vi kommer lige så stille ned med armen. Og vi skubber op med benene stadig både.
vender det bagerste ben lidt og kommer op og stå her. Stadig med bøjet ben fremad til. Og vi holder lige den her position lidt. Godt. Vi drejer foden her. Kommer rundt med hænderne. Kommer op og kigger op på dem. Og så holder vi i den her position. Tester ens balance lidt. Og vi kommer lige så stille ned med hænderne. Så de er på begge sider af foden. Og vi tager den anden fod lige så stille op til. Og ruller langsomt op. Og ligesom til at starte med, så tager vi hænderne lige så stille op. Hovedet kigger efter dem. Og vi kommer helt op på tæerstol. Så skal man godt kunne mærke, at begge, eller det ene ben føles lidt anderledes end det andet. Det er fordi, vi har haft gang i det. Nu skal vi selvfølgelig have gang i det andet ben også. Så vi tager hænderne ned. Kommer ned på hælene. Og bøjer lige så stille i ryggen. Så vi kommer helt ned med hænderne til fødderne. Den her gang er det højre ben, vi skal have tilbage, og venstre ben vil lade stå. Når man står her, så fjerner man venstre hånd og kigger op efter. Og vi kommer lige så stille ned med hånden igen. Og så kommer vi lige så stille op her med hænderne. Og kommer op og stå. Og kigger op på hænderne. Og holder balancen. Og så vender vi os lige rundt her. Og vi vender os rundt igen med foden. Og kommer op med hænderne. Holder den her position lidt. Og vi kommer ned med hænderne. Og placerer dem på begge sider af foden. Og tager den anden fod til os. Og kommer lige så stille op. Og stå. Og hænderne helt op til loftet. Og op på tæerne. Og ned igennem fødderne. Hænderne ned. Og så skal vi ned med hænderne her på gulvet igen. Den her gang går vi tilbage med begge fødder. Og kommer op og stå her. Godt. Den næste øvelse, den er der to variationer af. Jeg viser lige begge to. Vi står her over ved hunden, og så alt efter, hvor stærkt man føler sig. Så I må enten bare tage foden op her, og ned igen. Den anden version, den ser ud, at vi tager foden op her, og kommer ind i skrå, og tager foden op, og kommer ind i skrå. Godt. Alt efter, eller man vælger en af øvelserne, og så kører vi den 6 gange på hvert ben. Godt. Så vi kommer op i hunden. Godt. Op med benet.
og ned. Og op. Og ned. Op. Og ned. Op. Og ned. Op. Og ned. To sidste. Op. Ned. Op. Ned. Godt. Vi kommer ned med foden. Vi tager lige en hurtig afslappet. Ryster lige armene lidt, inden vi skal i gang i det andet ben. Kommer frem med armene. Spænder op. Og kommer op med foden. Så kommer vi ned. Og op. Ned. Og op. Og ned. Og op. Og ned. Og op. Vi mangler to stykker. Ned. Og op. Og ned. Og op. Og vi tager foden i jorden. Kommer ned med benene. Og kommer ned og sidder her på numsen. Så tager vi lige vores ben ind foran os. Retter os godt op. Og så skal vi have venstre hånd over på højre knæ. Og den anden hånd ind bag os. Og så strækker vi ud her i ryggen. Og vi kommer tilbage til midten her. Så skal vi op her på vores knæ. Og så tager vi foden frem foran os. Flexer i fodledet. Og strækker ud her nedad. Og vi holder den lige, så vi kan mærke strækket. På udåndingen må vi godt se, om vi kan synge lidt længere ned. Bare husk at holde ryggen ret. Og vi tager benet ind til os og skifter side. Og vi ånder ud igen og ser, om vi kan komme længere ned. Husk at holde ryggen så ret som muligt. Godt. Vi kommer lige op her på foden og skubber lige så stille frem i hoften. Så skulle meget gerne give et stræk hernede af ved låret og ved lysken på forsiden af kroppen. Vi kommer lige tilbage her og skifter. Så strækket skulle meget gerne ligge lige her. Uha, det bliver varmt ud af sådan en nissehue. Godt. Det vi gør herfra, det er, at vi lige sætter fødderne i,
så binder vi os lige op og kommer op her i en meget bred bredstående. Og så tager vi armen ned mellem benene. Og så tager vi højre hånd op mod loftet og kigger op efter. Og vi kommer ned med den igen og skifter til den anden arm. Og vi kommer lige så stille ned med armen. Og står lige her 2 sekunder. Og kommer lige så stille op her. Og samler benene. Og vi ryster lige godt i hele kroppen. I må gerne tage lidt vand, så vi er klar til næste øvelse. Lige om 2 sekunder. Den næste øvelse, vi skal lave, den kalder jeg solhilsen. Den starter med, at vi har hænderne samlet her foran brystet. Så tager vi en dyb indånding og kommer hænderne op her. Så på udåndingen, I behøver ikke vende jer, jeg gør det lige, for I kan se ordentligt. Så på udåndingen, der kommer vi ned her med hænderne, sætter fødderne tilbage, bøjer ned i armene og skubber op og strækker. Så kommer vi ned med armene igen. Skubber os op, kommer ind med fødderne til os, tager en dyb indånding og kommer op her og puster ud. Og så er vi der, hvor vi startede. Jeg laver den lige lidt med siden til, så kan I lidt nemmere følge med i, hvad der foregår. Så vi tager en dyb indånding, kommer op med armene, puster ud og kommer ned i håndlæggene. Hvis man ikke er så vild med at gå direkte ned herfra, så kan man lige sætte knæene i, så bliver det lidt nemmere. Så kommer man helt ned, skubber sig op og strækker og kommer ned igen. Man kan stadig have knæene i her, hvis man er mest komfortabel med det. Og så kommer vi ind med fødderne til armen, kommer op, dyb indånding, puster ud og kommer ind her. Godt. Nu skal alle også være med, så vi tager en dyb indånding, puster ud og kommer ned med armene, sætter fødderne tilbage og bøjer armene. Vi skubber op og strækker og kommer ned igen, skubber op i armene, kommer ind med fødderne og tager en dyb indånding og puster ud. Dyb indånding. Op med armene, pust ud, ned med armene, tilbage med fødderne, og bøj armene, og skub op. Og ned igen, skub op i armene, kom ind med fødderne, dyb indånding, og pust ud og samle armene foran kroppen. Vi skal have den sidste. Så vi tager en dyb indånding, kommer ned med armene, sætter fødderne tilbage, bøjer armene, skubber os op og kommer ned igen, skubber os op i håndlægtene, kommer frem med fødderne, dyb indånding og kommer op med armene og puster ud. Og samler hænderne foran os. Så må I godt lige ryste lidt igen. Som en af de sidste ting, vi skal i dag, så skal vi have en gruppe øvelser, jeg kalder 360 graders planke. Og i de her 360 graders planke, der kan man alle sammen vælge at tage dem enten over på hænderne, eller nede her på
af håndryggen. Alt efter om man vil skåne sin håndled, eller om man gerne vil have lidt styrke til dem. Man kan også variere lidt alt efter, hvad for en øvelse det er. Den første øvelse, vi skal have, den ser sådan her ud. Det er den omvendte planke, så det kommer ned og sidder her på numsen. Og så spænder vi op om 3, 2, 1, 0. Så vi ligger her og spænder. Og det gør vi i 5, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Og vi kommer ned, og så kommer vi om på siden, og så spænder vi op her. Og så ligger vi også her i de næste 15 sekunder. 5, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Og vi kommer ned og kommer om i vores helt normale planke, som vi den her gang også både kan tage på hænderne, eller her. Der vil jeg tage den op på hænderne. Så vi siger, at vi også skal ligge her i, skal vi sige 20 sekunder her. 20, 19, 18, 17, 16, 5, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, og vi kommer ned, så skal vi om på den sidste side. Jeg vender mig lige om, så I lidt nemmere kan se mig. Så vi ligger her, og så spænder vi op. Og vi skal ligge her i 15 sekunder, og vi er klar. 5, 14, 13, 12, 11. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Og vi kommer ned, og vi sætter os lige ind med fødderne foran os, og spænder godt op. Så tager vi lige lidt udåndingsøvelse, eller indåndingsøvelse, eller også, så vi ånder ind og runder ryggen og puster ud og strækker os op. Ind og rund ryggen og puster ud og retter os op. Og vi giver lige slip på vores fødder, så kommer vi lige rundt her, og så kommer vi ned og ligge her. Og vi nyder lige, at vi har et godt stræk. Og som det næste skal vi så tage højre arm ind under venstre armhule, og vi drejer os ligesom efter den. Og så skulle man meget gerne kunne mærke, at det strækker lidt i en skulder. Godt. Vi tager højre arm frem igen,
Og så tager vi venstre arm ind under højre armhul og kigger efter den. Begge hænder ud, så lægger vi os lige godt ned her, og tager begge arme ned langs siden, og ligger her i barnet. Så vi får rettet hele kroppen ud igen. Til de armene inden for kroppen. Samler albuerne. Og kører så langt op med samlede albuer, som vi kan. Og kører rundt her. Den skal vi lige have to gange mere. Kom så langt op med samlede albuer, som vi kan. Og rundt. Og sidste gang. Så langt op vi kan med samlede albuer. Og rundt. Og ryst lige godt i kroppen. Det var simpelthen det, jeg havde til jer for Nisse Yoga i dag. Jeg håber, vi ses ved i morgen til endnu en omgang træning. På gensyn.